Peter, nu var vi så heldige, at han er med på sommerkaravanen med de nye lufttelte her. Og nu står vi her i Düsseldorf og kigger ind i 2015, og vi står med en nyhed bag ved os. Jamen altså, vi står her på kampafstanden i Düsseldorf, og vi står med de nye telte med luft i. Og i nyt materiale, man har taget til sig, det hedder, man kalder Pro. Og Pro, det betyder, at man er i Oxford polyester, hvis man kan få sagt, i noget, der hedder 300D. Altså, det er vævning i meget, meget høj kvalitet telte. Og det er ikke fordi, man ikke laver det, vi kender, altså almindelige polyester-telte, som vi har vist frem de sidste par åringer med kampe lufttelte, men man har valgt at gå en skridt opad, fordi at, det er der, man mener, at det rigtige er at lave højere kvalitet. Og ikke fordi kvaliteten har været et problem, tværtimod. Men her kan man virkelig se en forskel og nye smart farver, og så har man lavet 5 serier i lufttelte i dag. Så vi har den Fiesta'en, som vi kender i 2 størrelser, så har man Rally'en, som vi også kender i R-model i 2 størrelser, begge i 2,5 meter dybde og i 2,75 dybde. Så har vi Rally Pro, hvis vi kan huske alle modellerne, som er 2,5 meter dybt i 4 størrelser i dag, det vil sige 2 meter, 2,60, 3,30 og 3,90. Så har vi en ny, vi står lige foran her, det hedder Fiesta Pro i 2,75 i dybde, helt op i 24 lang, i 3 størrelser, i 2,80 og 3,5 og 24, hvor du har det egenskab, at du går til hele fronten af, du kan til begge sider af, du kan tilkøbe solsejl og lynes på, som ser rigtig godt fast. Der har vi sådan en stang, hvor vi så skynder os at kende. Det har vi ikke andre steder. Og så kan vi få en X til os. Så her har vi faktisk et rigtig komplet stort fortelt, selvom vi ikke kalder fortelt, vi kalder deltelt. Og så bagved os her, der står jo så Ace'en, en helt ny udgave, lidt kantet, i 3 meter dybde, i 4 meter lang, kun i en størrelse, mellem vinduer i taget. Fantastisk smart og flot model. Så vi har virkelig fået et stort program. Og Kampa, de har jo et patent på de her lufttelte. Ja, så vi har den egenskab, at vores, de pumpes udefra et sted, så man skal ikke flytte sin pumpe. Man sætter pumpen på et sted, så pumper den, og det vil sige sådan et 3,5 meter fjerste, det plejer at sige, at tager 1 minut og 8 sekunder at pumpe op. Altså, det er jo næsten fantastisk. Og vi laver jo også en konkurrence på sommerkaravanen, jeg kan ikke huske, at det var 2 minutter eller sådan noget, for at pakke et sammen. Og så det er virkelig, alle kan sætte et kamp op og pille ned igen, uden kræfter og hvad man kan sige om, at det er helt. Så kan vi også, mange af vores telte kan bruges til autocamper op til 2,90 meter i højde. Vi har også fået lufttelte, der kan stå selv, også i 2,90 meter i højde. Så vi har fået et komplet program i autocamper. Og hvad med vægten, Peter? Det er der mange, der kigger på i dag. Nu kan jeg faktisk ikke engang huske dem hovedet, men det kan, nu har jeg så helst, jeg står lige foran med katalogen her, så det kan jeg lige fortælle dig. De ligger fra 13,2 kilo op til 27-28 kilo, så det er også lettere, og det er jo komplet. Der er jo ikke på tillæg. Så det vil sige, som rejsetelt, jo, der er det jo helt unikt. Helt unikt, ja. Vi har så også stadigvæk, og det kan jo sige, at vi har mange ting, men man har faktisk også stadigvæk rejsetelt med stinger. Det er vi ikke glemt, men man kan så diskutere, om man vælger det, når man kan få et lufttelt, men det er selvfølgelig en anden prisklasse. Man siger, at det ikke dobbelt så dyrt, men man er tæt på dobbelt så dyrt for at få luft i, men så stabilt det er, og så nemt det er, så tror jeg godt, man sparer sidst sammen, så køber lufttelt i min verden. Men nu sagde du, at der var forskel på kvaliteten. Altså, man er jo stadigvæk de lave kvaliteter. Kan man jo også sagtens få et fint telt til en god pris? Jo, men der findes jo nylon-telte i mange udskygninger, og det er jo et spørgsmål om det er produceret i Kina, eller produceret i Vietnam, eller hvorhen det er. Og der er altså forskel på materialer, og det er jo ikke til at stå og sige, hvad der er bedst. Det synes jeg, det kan man mærke sig til. Hvis man selv mærker materialet, så kan man sagtens se forskellen på nylon, polyester-nylon, Oxford-nylon, eller hvad nu det er. Og også, hvad land det producerer i, fordi det er altså også meget forskelligt. Og nu ved jeg, der var mange, for eksempel på sommerkaravanen, der spurgte, jamen bliver det her luft nu ved med at være i de her stænger? Og det ved jeg jo, det gør i Kampa. Jamen altså, vi har jo haft den bedste, det er jo de kunder, der har købt det. Vi har haft en kunde, som har haft det stå 3 måneder på én plads, uden at pumpe en eneste gang. Altså, det er jo den bedste reklame, jeg kan give videre, og vi har ingen erfaring med, at vi skal pumpe op, selvom alle siger, at luftet taber luft. Og det har de nok også ret i, for det gør også en cykel, men det er ikke et problem, om det er fordi, de er pakket ind i flere lag. Jeg kan faktisk ikke engang svare på, men spørger vi dem eksperter, der er ved til at producere, de kan ikke svare på. Men de virker. Det er det gode ved. Jamen altså, vi har sgu en reklamation. Jeg har haft en reklamation på en luftslange, skal man kalde det, hvad skal man kalde det. Og det var da, han skulle have ham selv ligge i bagagerummet, så glemte han skulle skubbe det hele ind, så han lukker den, så klipper han. det er jo ikke, fordi kvaliteten var i år, men det er den eneste gang, vi har solgt en ny slange. Jeg ved selvfølgelig ikke, nogen, der har prøvet at arbejde med det. Jeg har aldrig hørt det, så det er virkelig godt. Hvornår kan vi se de her telte bag ved os? Jamen, de begynder at komme i butikken her fra 1. oktober. Altså, jeg forhinder, når der er åbent hus i branchen af sidst i oktober, så står der en del rundt med de forskellige forhandlere. Så det er i hvert fald, interessen er enormt stor, og både ved forbrugere og ved forhandlere. Så det bliver spændende og sådan lidt sløret, for de bliver ikke dyrere faktisk. De bliver faktisk billigere til 2015. Det er jo fantastisk, at produkt bliver billigere. Men det er igen ved mængden og alle mulige ting bliver anderledes. Og, ja,
der er mange ting, der gør det gældende, men der bliver i hvert fald gode priser på.